Nu skal I høre, vi vil gerne starte på en lidt speciel måde. At efter en uge, hvor der har været holdt forskellige arrangementer, hvor man har holdt et minut stillhed og den slags, så synes man i aften, her kl. 22, at det giver mere mening at gå den anden vej. Så derfor, så vil vi gerne mindes dem, der blev dræbt, og vi vil gerne bevise, at vi ikke sådan lader os stoppe vores måde at leve livet på og feste på. Men i stedet for at lave 1 minuts larm, mine damer og herrer. Og I må gerne dele det med hele verden, så folk kan se, at vi ikke lader os knægte, og I er ikke alene. Det her, det foregår på spillesteder overalt i Europa lige nu. 1 minut, mine damer og herrer. Larm. For ofrene for den der